Jeg fik meget ondt i lænden, og fordi jeg havde stået på stige længere tid. Og så kontaktede jeg sundhedsordningen hos Pension Danmark. Og der fik jeg faktisk en tid hos en kiropraktor samme dag. Og der kom jeg op og fik en behandling, og så fik jeg nogle efterfølgende behandlinger. Så det var meget effektivt. Og jeg kom hurtigt til. Det var næsten det vigtigste, synes jeg. Jeg har også anbefalet mine kollegaer sundhedsordningen. Og hvis de har haft ondt nogle steder, så har jeg bedt mig om at kontakte sundhedsordningen.